kæmpe stort en kone dækker bare nærmest en græsbane. Altså sådan helt ligesom en farfar. Den er kæmpe stor. Jeg har aldrig set så stort et træ før nogensinde. Er det flot? Virkelig sådan. Der er også huler i. Ja. Lege i den eller ej? Der vil være små. Gør vi så ikke mere på min bras, hvis vi gik op i den? Vi blev for tykke. Store.